har lige fået det her mega fede Lenny, jeg må fortælle dig noget vigtigt. Det er meget hemmeligt, du må ikke sige til nogen. Okay, altså jeg skal nok love, at jeg ikke siger det til nogen. Sådan er jeg jo. Jeg er din bedste ven. Det ved ikke heller. Det ved jeg ikke heller. Hvor er det her henne? Kælderen. Jeg har aldrig været her. Du må ikke fortælle det til nogen Ja, overhovedet. jeg lover. Jeg fortæller det ikke til nogen. Heller ikke de lydmænd. Heller ikke til lydmænd. Okay. Edwin? Hvem er han? Sæt dig ned. Hey, Edwin, er du syg rundt? Det skulle da ham for nyhederne. Det vil jeg godt. Tag det roligt og sæt dig ned og slap af. Hvad fanden sker der? Jeg hjælper med at flygte fra de lydmænd fra en pension. Det her er ikke en del af samfundet. Hvad sker der? Det er ikke retfærdigt, at han skal dø på grund af, at han er blevet gammel. Sådan er det. Edwin. Det hjælper ikke noget. Hvorfor skal han dø? Fordi han er pensioneret. Du skal ikke have taget ham med herned, Edwin. Han kan ikke holde på noget. Jeg kan ikke det her. Jeg bliver nødt til at gå. Bare du lover, du ikke siger det til nogen. Aldrig. Min mund er lukket. Okay. I det her samfund, der kan du stå på nogen. Venner er bare ord. Jeg ved, jeg kan stole på ham. Edwin! Shit, det er mine forældre. Jeg kommer med mad senere. Edwin, der er mad. Lige nu. Hej, skat. Nej. Nå, hvordan går det? Har du læst? Ja. Så får du vælgesand den her gang, ikke også? Jo, det håber jeg. Hvad? Nej, det er sejt. Er der noget i skat? Nej. Det bliver så lidt fra dig.